Hej alle sammen her på min Facebook-side. Det er Thomas Ring. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at vise jer noget af mit studie, hvor faktisk meget af indspillingen her fra min plade The Wrong Side of the Daylight er lavet. Og det er lige her indsigt, ikke med. Det er meget småt, men godt. Og selve indspillingen af pladen, selve instrumenterne, meget af det har foregået hen ved siden af. Med min producer Tore Nissen, hvor jeg så har brugt det her rum hovedsageligt som sådan sangskrivningsværksted. Så meget af det har været sådan, at jeg har siddet herovre med mit klaver og spillet lidt, og finder lavet sange, og dem er lidt dårligt og sådan noget. Og kunne slappe lidt af og har arbejdet med nogle tekster. Nogle gange har jeg også kunne slappe af på min dejlige liggesofa herovre fra IKEA for 700 kroner. Jeg ved ikke, hvordan man nogensinde skal kunne sove på den her, men ja, man kan sidde på den i hvert fald. Rigtig godt. Så har jeg en lille setup herovre, hvor at, hvis jeg har en idé med noget, med en sang eller et eller andet alligevel, så kan jeg hurtigt optage det ind på min computer. Så sætter jeg mig ned her, og så sidder min, bruger den her mikrofon, den optager gitaren, og så her sætter jeg en mikrofon der, så jeg bare optager kablen ind. Og så kan jeg hurtigt få det ind, så jeg husker det, så man ikke glemmer de gode idéer. Og hvis man har noget, jeg skal lægge noget stryg på, når jeg sig sådan nogle lyde herovre, så kan jeg lægge det her på bagefter. Og så har jeg brugt meget sådan, herover har jeg siddet og rodet med mine tekster inden. Her kan man fx se, her er teksten til fx Valentine, der er teksten til Song Without a Sound, kan jeg se. Og herover der er teksten til Leave a Light On. Så har jeg siddet her og skrevet det op, og så har jeg printet det ud, og så har jeg, når jeg er inde i boksen herinde ved siden af, hvor jeg skulle ind og synge ind, så har jeg haft det stående på en udstativ, så jeg sådan kunne huske teksten, så jeg ikke sammen forkert. Så det er sådan, det var det, rimelig kort. Men håber I synes det var fedt at lige se. Jeg synes i hvert fald det var fedt at lige vise jer det. Men I kan have en god dag. Train is leaving, rain is falling.